her nede af Helle Thorning-Schmidts villakvarter. Hun har netop i dag vundet valget 2011 på en rigtig blæsende efterårsdag. Alle sidder nok derhjemme rigtig spændte og venter på det nye år, hvordan det kommer til at hænde, hvilke eventyr vi kommer til at se. Det er hele en gåde. Kan I have en rigtig god aften? Tak herfra, Ulla Terkelsen. Kære partifæller, vi gjorde det! Det er for en dårlig samfund, vi lever i. Hvad pisse? Jeg lever ikke en Thorning-Schmidt om morgenen. Det er pisse valg, mand. Hvor er jeg sur. Nu har jeg siddet her i 50 år og været konservativ, og så vinder hende der socialdemokraterne kraftigt med det her valg. Pisse med de der betalingsravej rundt om København. Hun er jo sindssyg i potten af. Hun skulle bare lamme tæves, mand. Hvad vil Dorit have sagt til det her, var? Som hun har siddet her ved siden af mig og været konservativ alle de år. Og nu vinder Helle Thorning. Jeg tager snart livet af mig selv. Det er derfor, jeg ikke stemmer. Det er ikke andet end pisser på papir, man får i hovedet. Hvad er det for noget lort til noget? I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes, hey. I'm out of time and all I got is 4 minutes. Come on.